Hej med jer unger, jeg hedder Nicoline, og jeg er tidligere leder i Hjernebagsvær. Nogle af jer kender måske derfra, men i dag er jeg her for at vise jer en masse forskellige knop. Jeg håber, I vil kigge med og lære. Her kan I se en oversigt over de knop, jeg gerne vil vise jer i dag. Vi har de nemme knop herovre, robberens knop, 8-talsknop, dobbelt 8-talsknop og flagknop. Så har vi nogle lidt svære, middelsvære har jeg kaldt dem. Det er, jeg vil gerne vise jer en bestemt måde at binde sløjfe på. Jeg vil gerne lære jer et tømmerstik, og jeg vil gerne lære jer et dobbelt halvstik. Det kan vi bruge i næste kapitel, hvor vi skal arbejde med besnøring, 8-talsbesnøring, almindelig besnøring og krydsbesnøring. Og til sidst har jeg en række rigtig fede, svære knop til jer. Det er venskabsknopet, eller firknopet, slagterstikket, diamantknopet og tyrkisk sækkebandsknop. God fornøjelse. De middelsvære knop. Her har jeg tilføjet en lille bonus, og det er det syede 8-talsknop. Det er rigtig godt at lære, hvis man gerne vil klatre. Så, det vi starter med at gøre, er, at vi finder et sted sådan cirka midt på rebet, eller hvor vi har i hvert fald en rigtig god lang ende efterfølgende, og så binder vi et 8-talsknop. Så det var det fra før. Der ser sådan her. Og når vi så har det 8-talsknop, så skal vi simpelthen lave det til et dobbelt 8-talsknop ved at bruge enden her og føre ned igennem den vej, det lige er blevet bundet med. Så I kan se, at enden den kommer ud her, så derfor går vi ind igen den her vej og følger rebet. Der bliver en løkke heroppe. Det er vigtigt, at man holder fast i den, ellers går knopet op, at der skal lige være en løkke heroppe. Og så kan vi se, at den her den går nedenom her. Den her del af rebet går nedenom. Så den her ende skal gøre det samme. Gå nedenom. Og så kan vi se, når den kommer op her, så går den ned under det, vi lavede før. Så det gør vi også med den her ende. Ned under det, vi har lavet før. Vi kan se, de ligger ved siden af hinanden hele vejen rundt. Så kommer den op her og over den løkke, vi har lavet. Op her. Og over lykken. Og til sidst, så går den op igennem den nederste del her. Så nedenunder og op igennem. Det gør vi også med vores. Nedenunder og op igennem. Sådan. Så kan vi se, at vi har vores dobbelt 8-talsknop. Ligesom før. Den her gang har vi bare lavet det som et syet 8-talsknop. Det er 8-talsknopet, hvor alting er dobbelt, og hvor vi har en løkke ude for enden. Den næste, jeg gerne vil vise jer, det er en bestemt måde, man kan binde sløjfe på med sine snørbånd. Hvis vi lige binder op her, så kan vi se, at jeg binder altid en knude ned i bunden, bare helt almindeligt, ligesom starten af robbernsknopet hernede. Og så er der mange, der binder sløjfe ved simpelthen at lave måske to kaninører og krydse over hinanden. Men jeg synes let, at den her type sløjfe, den går op. Så derfor vil jeg gerne vise jer en anden måde at gøre det på. Man starter på samme måde med at tage og lave to løkker og lægge over hinanden og binde knude. Men i stedet for at stramme her, så tager vi simpelthen den ene af løkkerne og lige går rundt om en gang mere og strammer til. Så er det meget mindre sandsynligt, at de her snørbånd går op. Fordelen er, at du stadig kan hive her, så de løsnes. Modsat, hvis man laver den traditionelle dobbeltknude, hvor man gør det ligesom et robbernsknop, ikke? Hvor man tager og laver to løkker her, binder dem over hinanden, og binder dem over hinanden igen. Hvis du binder snørbånd på den her måde, så kan du ikke løsne dem ved at trække her. Hvis du binder snørbånd på den måde, jeg viser, hvor vi laver to løkker, binder dem over, ligesom en normal sløjfe, men lige med en ekstra rundtørn der, så kan du godt løsne dem ved at hive i enderne. God fornøjelse med, at din snørbånd går mindre op. Så er der det næste, et dobbelt halvstik. Det er et knop, der er rigtig godt at kunne, hvis man gerne vil lave besnøringer. Så jeg tager lige og viser
rundt om denne her, hvordan man kan lave et dobbelt halsstik. Man kan både bruge det til at starte og slutte besnøringer med. Vi plejer at bruge tømmerstik til at starte besnøringer og dobbelt halsstik til at slutte besnøringerne. Men jeg viser lige dobbelt halsstikket først. Dobbelt halsstik, der kører du rundt om din rafte. Rundt om din rafte en gang til, så du danner et kryds. Sådan her. Og så tager vi enden og rundt om en gang til, men hvor man ligesom går under hele det kryds, man har lavet. Så når man strammer, gør sådan her, så strammer den om sig selv. Så kan I se, at den låser ligesom om sig selv. Det, I skal ikke bekymre jer om, at krydset ikke ser helt ud på samme måde, når man først har strammet det. De kan godt rykke sig en lille smule. Det vigtige er bare, at den her ende stadig er under en, der går på tværs sådan der. Det var dobbelt halvstikket. Lad os lige vise tømmerstikket. Tømmerstikket, der går man rundt om raften, kommer op, så kommer man op til den lange ende af rebet. Der går man så, laver en form for lykke, kan man sige, og går tilbage rundt om enden af rebet. Og her, når man er gået rundt om, så skal den vikles rundt om sig selv, og det gør man 3 gange. En gang. 2 gange. Ups. 2 gange. Og 3 gange. Så når man strammer, så vil den også stramme rundt om sig selv. Hvis jeg lige vender den på den her led, kan det være nemmere at se. Okay. Vi har simpelthen enden, der er kommet og gået rundt om den lange ende og har lavet en lykke om sig selv. Det er den, I ser her. Og så går den tilbage rundt om sig selv for at låse en gang, 2 gange, 3 gange. Det var de mellemsvære knop.